Du har fået 500 kroner. Ja. Mm. Du skal ikke bruge alle pengene på tøj og kjoler. Du mangler nye sko. Hvor kan fædre dog knæver? Vide, hvordan han ser ud, at han ligger, brune øjne, krøllet hår. Hej Camilla. Oh my god. Det er jo en gammel gris. Camilla, undskyld, jeg er løjet. Hvad fanden vil du? Camilla, stop. Jeg er din far. Din rigtige far. Jeg har bare ikke set dig, siden du er spæd. Jeg har ikke må gå ud på gaderne. Endelig får jeg dig at se. Endelig. John, han er en morder. Han slog din mor ihjel for at arve penge, det svin. Camilla? Jeg har lige en høne plukket med din stedfar. Gem dig heller. Hvad fanden laver du med min datter, dit svin? Er der noget, du vil? Det er kraftedeme ikke din datter. Det er min datter, dit forpulede møgdyr. Jamen, det er min datter. Det er min datter. Goddag. Stop! Det er politi! Hej mormor. Kommer du ikke og henter mig? Jeg har noget, jeg skal fortælle dig.